Jeg vil spørge, om der var plads på holdet. It's a serious team. Er du med på holdet, eller hvad? Ja. What build are you? Black. Almost black. Yani takım karşı biraz. Karma takım. Email. Fighter Asia. Kız erkek beraber dövüşüyor ama Sana kung fu yasak bundan sonra, tamam mı? Dum tror jeg, ja. Du skal fandme ikke komme her og ødelægge min forlovelse. Altså, du ved godt, det er umuligt, det der. Det kommer til at gå ud over mig og Ali. Kızım gözüne ne oldu? jeg fik en dør i hovedet. Har du gjort det der for min skyld, fordi vi skulle træne? Det er ikke for din skyld. Omar Fighter Asia. I don't fight girls. Du går competition. Hey, har jeg ikke set dig før? Du går og træner i en klub med en masse drenge. Hvad sker der for dig? Prøv at høre, du holder dig fra, når du... Hvad? Prøv at høre, du ved ikke engang, hvad din datter render rundt og laver. Jeg må ikke have nogen kæreste, før jeg bliver gift. Hvad fanden sker der? Det er hende, der er fucking problemet her! Kan 他的眼睛 Look eyes.